Lørdag den 7. maj var der kortræf på Troelskærskolen. Vi bringer et indslag. Hjertelig velkommen til alle. Bunkerbukkoret er på vej ind i sin 8. sæson. Vi har haft 8 dejlige år. Og så skal man gøre sådan noget en gang imellem, som det vi gør i dag. Your heart.